Det er skønt. Hvad er det for en bambu, den har købt sig? Og den er bare tuget af kring. Ja! Skal du fandme smides ud, skal du? Nu bliver du smidt ud. Ja! Janik! Min film er slut! Hvad kunne du tænke dig at lave? Skal vi se en film? Jo, det kan vi godt. Men der er lige noget, du skal se allerførst. Jeg har købt en ny squishmallow, og den er mere cute. Okay. Janik, har du set min squishmallow? Nej, den har jeg ikke set. Det var mærkeligt, for jeg kunne ikke finde den. Jeg kan slet ikke finde den. Kan du ikke? Nej. Men jeg har lige købt den. Jeg kunne sjovt, at du siger det. For jeg har lige smidt den ud. Af hvad har du? Ja, jeg har smidt den ud. Hvorfor? Fordi jeg synes, du var tudt grim. Men det kan da ikke nogen ret til at smide den ud. Ja, men det synes jeg. Janik? Ja? Er det her egentlig din? Ja, hvorfor spørger du? Åh, ikke for noget. Så kan han fandme være ikke at smide min squishmallows ud. Hej venner. Jeg håber, at I kunne lide at se med på vores allerførste sketch sammen. Den er lavet fuldkommen for sjov. Og der er ikke nogen squishmallow, der er blevet smidt ud. Vi håber virkelig, I kunne lide den, og I vil subscribe til vores kanaler. Jeg linker hans video til kanalen ned i beskrivelsesboksen, og så ses vi igen snart. Hej! Hej hej! Det var lige en fejl. Jeg troede, jeg var klar med den, det var en fejl, det her.